Mit navn er Geo Uyghø. Jeg er marketing- og salgschef hos Kemper. I dag er vi i Mecklenburg-Vorpommern i det smukke mecklenburgske Søhøjland. Vi er gæster hos landbrugskooperativet Hohen Wangelin, som har 3.500 hektar jord. Gården har stillet et stort majsområde til rådighed for os, da vi i dag gerne vil præsentere den internationale landbrugspresse for de maskiner, som vi introducerer på Agritechnica. Det er de nye skæreborer i 300 og 400 Pro-serien. Hvad er egentlig målet med den nye Pro-serie? Vi har talt med mange internationale maskinstationer og store landbrugsvirksomheder for at finde ud af, hvad vi kan gøre for at forbedre vores redskaber endnu mere. Kemper sælger allerede skæreborer til omkring hver anden finsnitter på verdensplan. Responsen fra kunderne var ganske klar. Selv under de vanskeligste forhold. For det første, mindre tab af planter. For det andet, endnu mindre tab af kolber. For det tredje, forbedrede egenskaber i liggende majs, endnu mindre slid og endnu længere holdbarhed i høstredskaberne. Og det er præcis, hvad vi nu har opnået med vores nye Pro-serie. Jeg vil gerne vise dig nogle af de forbedringer, som vi har introduceret i Pro-serien. Hele afgrødeindtaget og også tværtransportørkanalen er blevet ændret i serien. For eksempel har vi tilføjet en patenteret klo her, som holder planten sikkert fast, så planten bliver grebet sikkert af tromlerne og trukket pænt ind og derefter ført til finsnitteren. Det sikrer mindre tab af planter og problemfri drift. Den anden forbedring vedrører mulige tab af kolber. Der er visse majsorter, hvor kolberne allerede hænger meget løst ved høsttidspunktet og kan falde af. Derfor har vi nu installeret denne store plade her, så tromlerne er bedre dækket, og faldende kolber kan bevæge sig over pladen ind i maskinen og blive trukket sikkert indisk. Den tredje forbedring findes i maskinerne med de store tromler. Ved liggende majs er det vigtigt at komme under afgrøden med tromlerne så hurtigt som muligt. Derfor har vi reduceret tromlehøjden. Det betyder, at de nye store tromler nu kravler bedre under plantematten, og vi løfter hurtigt den majs, der ligger på jorden, op på tromlerne. Det er vigtigt, for så kommer planterne ikke ind i fødekanalen, og der er færre blokeringer. Høsten går mere glat, og der skal reverseres mindre. Den fjerde forbedring er vores heavy-duty-dele. Kundernes finsnitter høster nu til dags flere hektar per sæson, og derfor er holdbarheden af vores redskaber og sliddele også forlænget yderligere. Derfor fås alle slidkritiske dele i skæreborene nu som ekstra udstyr i en heavy-duty-version. Disse vil så holde i meget lang tid, selv under så sandede forhold, som vi har her. Dette var blot et første indtryk af de nye funktioner i Pro-serien, der er tro mod mottoet afslappet høst, men med mange flere detaljer, som vi gerne vil forklare dig. Vi ser frem til dit besøg.